Det, vi gik til valg på, det har vi jo sådan set intakt. Og det er, at danskerne skal arbejde mere. Vi gik til valg på, at danskerne skulle arbejde mere. Det tror jeg godt, de fleste kan huske. Jo, tak. Vi gik også til valg på, faktisk, at man skulle betale mere skat. Foreløbig er det kun lægerne, der skal arbejde mere, ikke? Nej, jeg vil da nok mene, at dem, som ikke får deres efterløn, som de havde planlagt, de føler også, at de skal arbejde noget mere. Så nu er afskaffelsen af efterlønnen pludselig en opfyldelse af jeres valgløfter? Nej, ikke på den måde. Vi sagde jo bare, at danskerne skal arbejde mere. Det er de jo så kommet til. Så du siger... Der skal jeg lige holde fast, det vil sige, når I siger før valget... Når du siger før valget, at danskerne skal arbejde mere... Jeg gør lige færdigt, så spørger jeg bagefter. Det tredje, vi gik til valg på, det er forsigtighedsprincippet. Det handler om, vi holdt et pressemøde i valgkampen, hvor vi var optaget af at sige til danskerne, vi har kun råd til det, vi har råd til, og vi bruger kun pengene, når vi har dem. Så det var også en vigtig del. Du siger, at jeres løfte eller trussel til danskerne før valget om, at de kunne komme til at arbejde mere, det var de 12 minutter. Det er blevet opfyldt ved afskaffelsen af efterlønnen. Jeg vil ikke sige, at det er et løfte, der er blevet opfyldt. Vi har stemt det igennem. Det er jo vores ansvar. Det må vi jo påtage os ansvar for. Så I lovede, at vi skulle arbejde mere, det er vi så kommet til, fordi I har slugt den efterlønsordning, som I sagde aldrig ville blive socialdemokratisk politik? Nej, det sagde vi ikke helt på den måde. Det sagde I meget på den måde. Vi sagde faktisk før valget, at selvom der var et flertal i forhold til efterlønnen, så ville vi samle ansvaret op. Så der har vi sagt præcis det til vælgerne, som rent faktisk skete bagefter.